personlig og professionel betjening er omdrejningspunktet for, at kunderne i dag får en god oplevelse. Det skal være effektiv hjælp og gå hurtigt, samtidig med at være nemt og intuitivt for virksomheden. Total View arbejder løbende med at gøre omstilling, kontaktcenter og telefoniteknologien mere funktionel og brugervenlig. Med Total View effektiviserer og optimerer du din kommunikation. Total View giver dig en komplet telefoniløsning, der nemt skaber overblik og hjælper dine kunder med altid at få en personlig betjening. Medarbejderne i virksomheden får både en app og en desktop, som giver et fuldt overblik. Medarbejderen styrer selv sin status, så kollegaer nemt kan finde hinanden, hvornår de er tilgængelige og hvordan de kan kontaktes. Dette giver færre forstyrrelser og større fleksibilitet. Total View hjælper med at styre din telefoni baseret på medarbejderens status. Ved hvert statusvalg sker der en bestemt aktion med medarbejderens telefon, hvilket gør kundeinteraktionen mere overskuelig og sender altid kunden videre til den rigtige tilgængelige medarbejder. Mere præcise omstillinger, hurtigere afvikling og professionel betjening. Med Total View omstilling kan du forbedre oplevelsen for dine kunder, da du med det samme ved, hvem der ringer og hvilken medarbejder kunden sidst talte med. Med Total View kontaktcenter får dine kundeservicemedarbejdere eller andre agenter i virksomheden nem mulighed for at håndtere henvendelser i en kompakt brugergrænseflade, der ikke stjæler opmærksomhed fra andre fagsystemer. Agenterne kan ligeledes nemt og effektivt håndtere egen kø og agentstatus. Total View beriger kundeserviceoplevelsen ved at vise vigtig information om kunder, der ringer ind via integration til tredjepartsprodukter. Styrk din kundeservice med Total Views webbaserede statistik. Et modul, som hurtigt giver dig et overblik til forbedringer af din kundeservice og bemanding. Det er nemt at modulere sin egen avancerede statistik baseret på tidligere henvendelser. Løsningen er cloudbaseret, som gør den skalerbar og nem at tilpasse enhver virksomhed uanset størrelse og kompleksitet og gør medarbejdere mere mobile. Derudover har du altid adgang til den nyeste version. Med Total View får du de værktøjer, du skal bruge til at optimere dine kunde- og medarbejderinteraktioner. Total View. Overblik, der resulterer i tilfredse kunder, glade medarbejdere og en intuitiv brugerflade.